Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare rive det i stykker? Ja, tak. Vil du ikke passe på den der på mig? Selvfølgelig. Jeg har jo aftalt med Le, at jeg ikke snakker arbejde derhjemme mere. Ja. Så det endte med, at Axel tog telefonen og sagde til min nye chef, at hvis det var så skide vigtigt, så kunne han bare skrive den lige. Hold da op. Ja. Hvad med dig? Rejser du til Budapest, og hvad så? Ja, Bukarest, ja. Oh, ja. Ja, så er det ind på et hotelværelse og briefing og møder i løbet af ugen. Ja. Sal skal lukkes, og så er det videre til det næste. Ja. Nå. Ja. God tur. Tak. Vi, Ja, vi ses. Jeg tænkte på, om... Vi ses, ikke? Vi ses. Ja. God tur. Tak. Hess? Jeg har glemt at give dig noget. Det er fra Le. Er det fra Le? Ja. Må du hele tiden sige tak? Ja. Det gør jeg. Hey. Hej. Thank you.